Hey, velkommen til min video. Jeg har endnu en gang fået besøg af min moderkage. Dejligt, min moderkage. I ved faktisk allerede nu, hvad den her video går ud på, men det gør min mor ikke. Jeg har nemlig holdt det skjult for hende. Ja! Vi skal lave en 24 timers challenge. Okay. Ja, og vi skal være i Honja! Nej! Nej! I 24 timer! Du får den også på højre hånd, eller hvad? Så kan det godt være. Det bliver sjovt, det her. Det er fordi, jeg er ikke vant til at komme i Honja. Jeg tror ikke, vi skal Honja. Jeg kan da godt stå, at du holdt det hemmeligt, for ellers har jeg gået og brokket mig ikke på. Så nu er vi lænket fast, og så er det simpelthen 24 timer fra nu af. Det bliver spændende. Så skal vi også ud og handle sammen. Ja! Yeah. Jeg er spændt på at se, hvem der flår hovedet af den anden først. Det tror jeg, du gør. Vi er jo den mest utålmodige af os to. Ja, og mor hun har faktisk for nogle dage siden, inden hun kom, så sagde hun, at hun rigtig godt kunne tænke sig at bage kage. Så jeg tænker, at vi skal starte med at bage kage, så vi skal lige ud og handle. Chokoladekage. Ja. Og held for at slikke skoen. Nej, det vil jeg ikke. Mor, selv. Ja, undskyld. Jamen, jeg er jo nødt til at blive lærer for helvede. I går der fik jeg skæld ud for, at jeg... mor, hvorfor skal du gå så tæt på mig? Og ja, det er faktisk mange dårlige timing. Hvordan får vi vores jakke på? Det er det eneste tidspunkt, vi må snyde på, fordi der er seriøst frostgrader udenfor. Rigtigt. Så vi tager den af, når vi tager jakke på, men ellers så tager vi dem på igen. Ja, også når vi skal skide, så har vi dem på. Fedt! Men seriøst, jeg hader, når folk de sådan er tæt på mig. Ja. Jeg kan ikke klare det, så nu... Og nu her! Hvad? Vi kan jo godt holde afstand sådan her. Det skal man jo i de her tider. Vi fra mig ægle kvinde. Jeg vil faktisk gerne lige sige, grund til, at jeg har de her håndjern, det var en gang på på gymnasiet, vi skulle have udklædningsfest, så alle pigerne købte dem her. Mel har jeg. Sukker har jeg ikke også. Tror du, der er 6 dl her i? Vanilje og bagepulver, det skal vi lige se, om vi har. Oh my god. Vaniljesukker. Nu skal vi ud og handle. Hvad laver du? Det er virkelig bøvlet. Jeg føler, at jeg kun må bruge én hånd. Mor, du kan intet se. Nå, hvad var det overhovedet, vi skulle have? Sukker. Ja, vi kan jo godt, du kan jo godt løfte din hånd. Nå ja. Skal vi have bajer og saft? Nej. Vi kommer hjem igen, det var simpelthen så pinligt. Mor har lige stået og hældt noget af det tørre op, mens jeg har snakket i telefon med min læge. Men nu skal vi have smeltet margarine. Margarine. Det var 300 gram. Puh, ja. Og nu har vi skadet den forkerte vej. Skade. Fuck, der skal bruges meget. Ja. Jeg tror, det der er nok her. Nej. Vi skulle bruge 300 gram, det var 316. Det er fint, Tina. Det er det, vi gør. Ja. Move, bitch, get out the way. Jamen, jeg ved bare, at vi bliver uvenner, inden det her det er overstået. Jeg går som sådan om, jeg har brækket af hånd. Ja. Vil du se den elpisker, jeg har på resten? Din hvad? Min elpisker! Nej! Hold da op! Mm. Jamen, så kan vi lige rute op. Ja, det kan du lige gøre. Så står jeg og kigger på imens. Ja, det er godt med dig, du. Har du ikke noget forklæde, man kan tage på? Jeg har min ovenpå. Lad det boble, boble, boble. Min underbo, han tænker bare, høj nu kæft. Har nu bobler det grove over dig lidt. En lille kylling. Ved du, hvad det undrer mig? Nej. At sådan en lille hønserøv, den kan få sådan en stor æg poppet ud. Men der er lidt kyllingelort her, føler jeg. Ja, men det kan da godt passe der. Lad det boble, boble, boble. Flot sine krav. Jeg har fået mad for mig. Ui! Ush! Få helt kram i arm af at stå så. Der er sket noget dårligt. Jeg tror, at den her den har givet op på livet. Ej, stor svin. Der er så at ske et knækker. Nom. Her er det færdige resultat. Nu skal den bare i ovnen, og vi skal... Altså, jeg er faktisk næsten ligeglad med kagen. Mor! Jeg vil bare gerne slikke skålen. Vi har lige siddet på hver vores computer og arbejdet. Altså, jeg ved godt, jeg plejer at sidde og kigge på mit hår, men sidder det godt nok, Signe? Jamen, frisøren er lukket, mor. Hvis det ikke sidder godt nok, så er du undskyldt. Tak. I skal lige se noget frygteligt, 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 der skete. Jeg skar mig i min finger. Men nu har jeg taget katteplaster på. Selvfølgelig. Juhu, mi.
Altså, den der kage blev aldrig nogensinde færdig, så den fik sådan en time i ovnen, og nu er den blevet lidt brændt. Nå. Men vi skal snart ud og gå en tur, fordi at vi har ikke været uden for en dør rigtigt. Jeg skal lige tisse først. Skal jeg gå med dig så? Ja, yeah. Nødt til. Det bliver du ligesom nødt til. Men mor, du må ikke kigge, når jeg tisser. Jeg skal lige stille kameraet. Ja, det er så man ikke kan se min tiskone. Mor, hun er herude, så nu prøver jeg at tisse. Gør det ondt? Jeg kan ikke tisse, når du står der. Jeg får præstationsangst. Må du ikke kigge? Nej. Mor! Mor, nu skal jeg tage mig, nu må du ikke kigge. Se, mit toilet virker jo igen. Den skål, vi lavede kage i går. Det er den, jeg har skyllet ud med de seneste halvandet måned. Ej, det er fandme. Det er løgn. Det er lækker. Min toilet har jo ikke virket, så jeg har skyllet ud med en spand, og den har vi lige lavet kage i. Eller en skål. Kæft, det er lækker. Kan du egentlig holde den her lige? Kan du holde din kæft? Så. Nej, den ser god ud i, mand. Den ser god ud i. Nøj. Så skal vi lige have noget. Åh, den er sort. Så har vi kage. Nej. Signe. Hvorfor skulle du altid ødelægge ting? Du må gerne få den gode, hvis det er. Og hvad skal de også gøre med min kanal? Subscribe til din kanal, og husk at følge hende på Instagram og TikTok. Jeg like video. For min mamma siger. Og I må gerne sende en kommentar også. Sende en kommentar. Hov, hvorfor fik jeg alligevel den gode nu? Skulle jeg ikke tage den? Jo, men du skyndte dig jo. Nå. Det er en mærkværdig jeg ved ikke lige, hvad der skete glasur. Her. Nej, men det ligner sådan lidt sådan noget, hvad hedder sådan noget? Tønskid. Tønskid. Hvad fanden er der nu sket her? Jeg har ikke kage på min. Ej, men du har sikkert været ude og lavet puppe. Nej. I må gerne tjekke min mors hjemmeside. Den kan jeg lige linke ned i beskrivelsesboksen. Og jeg gider ikke have det der glasur heller. Jeg synes, vi skal lave gulerodskage i stedet for. Nej! Og du skal ikke bare lade det gå til spille. Ja, det er godt. Nu er vi taget ud og fundet luft, fordi vi har bare været indenfor hele dagen. Vi er på Nørrebro lige nu, og vi skal finde nogle gedder. Jeg har været her en gang før. Mega random, men altså når alt er lukket, er man nødt til at være kreativ, så vi skal kigge på gedder og kaniner. Se, der er en ged. Der er faktisk to. De vil spise et juletræ. Ja. Håber, de har pillet alle julepynt af, inden de smider det derind. Hvad er der? Det er bare det her lortelort. Hvordan fanden gør vi det her? Vi skal spise sushi. Mor, hun giver sushi i dag. Kæft, jeg er heldig. Det er næsten et flot lys også. Det er spareribs. Ej. Prøv lige at se det her. Indtørret. Hvad fanden laver du? Jeg kan fornemme, at min arm kommer til at være rigtig meget oppe i dag. Okay, det er bedre, end den ser ud. Det smager faktisk godt. Oh my god. Jeg troede, du skulle til at synge. Åh, Susanne, vil du gifte dig med mig? Har du egentlig bemærket, når du får asparges, så det lugter ens tisse af asparges? Mit tisse lugter sygt meget af asparges. Kender I det? Du kan åbne mig lidt. Hey, du kan da hjælpe mig. Jeg har fjerde fingre. Ej, så skal du ikke røre den. Au! Du er så hyggelig. Det kommer fra hende, der prutter konstant. Nej. Nu skal vi have det lækre sushi. Jeg sidder rigtig behageligt sådan her. Ja, det gør jeg ikke. Min kamera gik lige ud. Jamen, jeg kan da ikke finde ud af i forvejen at spise med pinden her. Tak skal jeg. Nu får hun en gaffel. Vi ser håndbold meget irriterende, når mor sidder sådan. Jeg hader håndbold. Jeg er lige nødt til at tænde kameraet på det her, fordi at når den her video kommer ud, vil jeg gerne lave en story, og jeg beder mor tage et billede, men det kan hun ikke. Find ud af. Men det skulle da ikke kun med en hånd. Det er svært nok for mig i forvejen med din telefon. Og der skal gerne, man skal kunne se det her, men der skal også være luft over hovedet. Mor, man skal kunne se din hånd også. Nå, bevares. Nej. Hvorfor kan jeg ikke tage noget flere? Jeg kan ikke engang se noget. Jeg kan ikke se. Hvad er det, hvis du rejser dig op? Nej, sandt.
Jeg troede, vi havde fri, og nu ville vi jo tage på bukser. Nej, mor, det er en 24 timers challenge. Man skal kunne se, at vi har håndjern på. Jamen, det kan vi da godt se. Hvordan er det her, jeg skal... Jamen, du... Nej, men jeg flytter. Væk, mor. Gå så væk. Jamen, nej, jeg kan ikke ramme med mine pegefinger. Jeg kan godt stå, at du har kigget i dine fingre. Ej, Signe, glem det. Fuck, det var en lortebillede. Jamen, jeg kan ikke. Så gør jeg det selv. Jamen, prøv at høre her, Signe. Kom her med din hånd. Jeg skal ud og have min makeup af, men jeg vil gerne lige vise jer den trøje, jeg har på indenunder. Nu har vi jo kun snydt i dag, når vi skulle have jakker på, så nu prøver jeg lige at... Se, hvad der står. This t-shirt is made from 10 recycled plastic bottles. Den er nemlig lavet af 10 plastikflasker. Så. Er det ikke nice? Den er inde fra Lou Living Shop, der hedder Igen. Og den udkommer i dag, når I ser den her video. Jeg kan tage tøj på. Min underbog, han tænkte bare, hold nu kæft. Mor, hvad? Hvad er det? Hvad skal jeg? Vi skal ind, og så vi er herinde i. Man står akavet, når man tager en telefon. Jamen, det er fordi, du er sådan semi-fatsvag nogle gange. Hold da kæft. Hvad er det, du vil have mig til? For helvede! Ej! Stå ved siden af mig! Vi har lige taget ned thumbnailer, som I kan fornemme, så er vi ved at være meget trætte af det her. Nu prøver jeg lige det her. Det klarer vi da godt. Mega godt. Indtil videre. Det er det, man kalder smoky eyes. Så er jeg færdig. Ja, det kan man se. Jeg kan godt forstå, du giver mig, der vil jeg ønske, jeg også kunne. Klokken er 22.50. Så vi har haft det her på i over to timer. 12 timer nu. Jeg frygter virkelig den her nat, fordi i går nat, der var mor ude at tisse 4 gange i løbet af natten. Og det kan jeg ikke overskue. Og vi bliver nødt til at sove i vores trøje. Jeg har godt kunne tage nogle natbukser på, men vi kan jo ligesom ikke få vores trøjer af. Altså, det der lys, det gør intet godt for mit fjes. Fy for helvede. Godnat. Godnat. Godmorgen, jeg har fået en bums i nat. Fedt. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg ligner. Altså, jeg er lige stået op, og som I kan fornemme, så gennemførte vi ikke. Første gang min mor skulle ud at tisse, der sov jeg ikke helt endnu, så der gik jeg med. Men så fik jeg søst hedeslag, så jeg tog håndjernen af og lagde mig til at sove, fordi jeg var bare sådan, fuck nej, om jeg skal med hende ud at tisse hver gang. Så vi gennemførte ikke. Det fungerede ikke. Sorry. Så dårlig stil. I må lige skrive, hvilken anden 24 timers challenge, jeg skal lave. Så håber jeg, at jeg kan gennemføre den bedre. Altså, jeg skjuler mit ansigt lige nu, for jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg ligner. Men jeg håber sindssygt meget, at I kunne lide at se med. Like min video, subscribe til min kanal, og vi ses med næste. Hej. Hej.